Jamen, jeg sidder her sammen med Martin fra Acetech, og jeg tænker egentlig, Martin, om du bare lige vil starte med at introducere dig selv og Acetech. Ja, selvfølgelig. Jamen, først og fremmest, ja, mit navn er Martin. Jeg er termisk ingeniør her ved Acetech, og jeg står egentlig for vores udvikling af hovedsageligt vores varmevekslere, men også vores cold plates, som vores loops er, de består af. Altså Acetech, det er sådan en todelt forretning. Den ene del, der har vi det her vandkølesystemer, vi laver lukkede vandkøler til gaming-PC'er, workstations. Den dur. Og der har vi nogle store kunder inden for det segment, sådan som NZXT og Asus og MSI, rigtig store gaming brands. Og så har vi ved siden af det, så har vi også det her nye SimSports produkt, hvor vi laver simuleringsprodukter, altså rats, motor, pedaler og sådan noget til gamere rundt omkring i verden, der gerne vil have den der følelse af at køre en Formel 1-bil eller en GT-bil eller sådan noget. Så det er nogle fede produkter, vi laver. Det er virkelig underholdende. Det er det i hvert fald. Nu har vi jo haft et projekt i gang, og måske du bare lige kan forklare, hvad det er for en test, som vi ligesom arbejder med. Ja, som sagt, så står jeg så for udvikling af vores varmeveksler, og i den sammenhæng, så når vi får en ny varmeveksler, når vi udvikler noget nyt, jamen, så skal vi jo så kunne afgøre, hvordan performer den under forskellige forhold, altså ved forskellige væskeflows og forskellige luftflows. Og det vil så gøre med den her test, når vi performance-tester, siger vi, så sætter vi på en vindtunnel herude, vi har i lab, og så kobler vi et varmebad på med en pumpe, hvor vi så kan regulere på vindsiden med vindtunnelen, der kan vi regulere luftstrømningen, og på væskesiden kan vi så sjovt nok med pumpen regulere væskesiden. Og vi tester så de her varmeveksler ved 6 forskellige luftflows og 6 forskellige væskeflows, og så ved hver af de her konfigurationer, der evaluerer vi så performance på heksen, så ser vi, hvordan ændrer performance, når vi ændrer på henholdsvis luftflowet og væskeflowet. Og det, som jeg sagde, det er 6 af hver, 6 væskeflows, 6 luftflows, så det er 36 tests, vi kører. Og førhen, der var det sådan, at hver test kører cirka en halv time. Så det er altså, det er 18 timer, sådan en varmeveksler, den kører i. Og vi plejer at have en mand til at sidde der hele tiden. Altså holde øje med testen, sikre os, at den var stabil. Det var noget af det, vi havde lidt problemer med. Det var at sikre os, at væsketemperaturen specielt, at den var stabil under hele testen. Det er jo sådan, hvis væsketemperaturen den svinger meget, så er det svært for os at sige noget om, hvordan den performer. Så får vi ikke en jævn performance. Vi skal gerne have et stabilt resultat at kigge på. Ja. Og det var så det, vi har snakket med jer om, at prøve at få det automatiseret og få det gjort meget mere stabilt. Og specielt altså det her med at have en ressource til at sidde derude hele tiden, det er virkelig, virkelig dyrt. Så det vil vi gerne udenom. Og det er det, vi har prøvet. Okay. Ja, så det der faktisk gjorde, at I tænkte, det her, det var vi nødt til at gøre noget ved, var at det tog lang tid at have en til at sidde der. Meget lang tid. Og så det, at I gerne vil have nogle mere stabile data. Lige præcis. Ja, okay. Så altså en fuldt automatiseret test, det var det, vi var efter. Sådan set. Yes, ja. Kiggede I på, altså har I før prøvet at kigge på at automatisere den test? Vi har prøvet at gøre det med LabVIEW, som jo minder rigtig meget om det, men det er et meget komplekst stykke software, og der ligger meget tid i at lave det i den tid. Og altså, du kan jo også mange flere ting i LabVIEW, vil jeg sige, men det kan også blive for stort. Altså, vi vil bare gerne have sådan en endtest, hvor vi egentlig bare kan sætte den i gang, og så kører den. LabVIEW, det er sådan meget specialiseret lige pludselig, og der skal virkelig sætte sig ind i ting, synes jeg. Ja, okay. Så hvordan var processen, da vi ligesom skulle samarbejde omkring det her og lave den her test? For der indgår flere forskellige hardware og software. Ja. Altså man kan sige, at selve kravspecifikationen, den synes egentlig foregik sådan meget smertefrit. Det var vi egentlig hurtigt over. Og jeg synes egentlig, vi fik kommet ud med et rigtig fint resultat, og vi blev enige om de produkter og de elementer, der skulle indgå i den. Både fra vores side, men I har selvfølgelig også, eller hvad skal man sige, gået ind og kigget på det og set, at det egentlig giver mening, de produkter, vi bruger, og de egentlig kører godt sammen med Safe. Så det var meget smertefrit fra den side. Det er helt sikkert. Okay. Ja. Kan du måske bare lige sådan forklare lidt indgående i forhold til
du siger med, at den kører de her forskellige testpunkter, men hvad er det egentlig, som kan man sige, systemet i testen gør? Ja, så det den egentlig gør, det er altså, når vi starter ud, nu ved jeg ikke, om vi skal tage det fra safe-siden, vi skal tage det fra det, vi gjorde før, men i hvert fald, hvad skal man sige, det vi egentlig starter ud med at gøre, hvis vi går hele processen igennem, det er, at vi egentlig først sikrer os, at det her system her, som vi har, som lige nu består af en vindtunnel, og det består af et varmebad, hvor der sidder en pumpe i. Så først så starter vi egentlig med at lave nogle checks om, at vi har nogle gates, vi skal igennem, sådan noget som vi skal have væske på systemet, vi skal sikre os, at alle vores instrumenter egentlig virker. De tester, dem laver vi så til at starte med, finde ud af, at alt kører, som det skal, før vi så sætter i gang i det her med at sætte sådan en matrice i gang, hvor vi kører 6 luftflows ved 6 forskellige væskeflows. Ja. Og det Safe egentlig bare gør, det er, at den styrer en blæser, vi har, der sidder på vindtunnelen. Vi giver den en spænding, og den spænding relaterer sig til et eller andet luftflow. Og det samme gør sig gældende over på væskesiden på pumpen, hvor vi har sådan en Jolabo varmebad, hvor der sidder en indbygget pumpe i, som vi så kan styre over. Ja, det hedder hvad kalder man det? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, det kabel, vi bruger. Modbus. Det er Modbus-styret, ja. Så den er selvfølgelig Modbus-styret, ja. Rigtig fint også, som det er fedt, at Safe skal køre noget. Det er egentlig bare det, vi gør, så vi sender nogle signaler ud til et NI-produkt, altså et National Instrument-produkt, som så sender det videre ud til henholdsvis pumpen og blæseren. Ja. Og så når vi så kører de her, så konstant, så holder vi så øje med, hvad er vores statiske tryk, fordi vi laver også modstandskurver, når vi kører de her tests. Hvad er vores statiske tryk? Hvad er differentialtrykket? Differentialtrykket bruger vi så til at beregne luftflows. Hvad er vores ind- og udløbstemperatur på væskesiden, sådan også på luftsiden? Hvad er vores flow på luftsiden, eller på væskesiden? Det kører vi også med. Vi har flowmåler på os. Og alt det her, det harmonerer bare til et stort program, som egentlig kører i langt hurtigere, end hvad vi går for. Sådan set. Ja. Nu siger du langt hurtigere. Har I sådan noget tal på, hvor mange flere tests I kan køre i flere tests, end I gjorde førhen? Vi kan cirka køre 3,5 test nu. Altså vi kan evaluere 3,5 hex, eller hvad skal man sige, den tid det tager. Ja. Det er cirka 4 timer. Eller faktisk 4,5 hex skal vi køre nu. Så en test tager cirka 4 timer. Okay. Fuldt evaluere den med 36 punkter, hvorimod før der brugte vi omkring de her 18 timer. Ja. Og det er, i sidste punkt, der kommer det bare ned til, at vi har lavet en algoritme, der bare altså stabilitetsmæssigt, der kan sikre os vores væsketone. Det er den, vi har problemer med. At den kan vi holde meget stabil nu. Ja. Og det er rigtig meget med styringen, der gør i Safe. Vi har, vores kravspecifikation til det har været rimelig høje, og det produkt, der er blevet leveret, det er blevet rigtig godt, synes jeg. Det er godt at høre. Eller det siger resultatet, det siger du inden i sig selv. Det vi får ud af det. Det er altså lækkert, at vi bare kan sætte en heks over, og så kan vi egentlig gå hjem. Og det vil sige, vi har så heller ikke engang snakket om det endnu, at vi kan også sætte flere tester på gangen. Altså, hvis vi vil have en det er måske meget interessant at høre om. Flere gange, det er jo også altså det her med, normalt når vi tester heksen, så vil vi gerne evaluere dem lidt flere gange, bare for at se, er der en spredning på tingene. Og i den sammenhæng, der vil vi så få lavet det sådan fra jeres side, at vi kan sætte flere test op efter hinanden. Det vil sige, hvis vi har en heks, der sidder på vindtunnelen, vi gerne vil teste, så kan vi egentlig sige, at den skal teste den 10 gange. Ja. Det vil så tage 40 timer, kan man sige. Yes. Men bare det der, så kan den automatisk gå videre og så teste den, og så får jeg lige pludselig 10 evalueringer ud på den samme heks, og så kan jeg så se, hvad er spredningen på den her. Det er også noget, vi bruger rigtig meget tid med. Ja. Så det er virkelig også, det er virkelig glad for, at vi er så på det. Ja, det var en af de ting, vi fandt ud af, der var rigtig vigtigt, da vi ligesom havde begyndt at køre det. Det var faktisk noget, der ikke var i kravspecifikationen. Lige så var det Safe, det er heldigt nok, at det var så nemt at sætte op. Så det er også, det var heldigt. Ja. Også det, hvis vi skulle have gjort det i LabVIEW, det har været noget mere komplekst. Det var super nemt heri. Ja. Har I så fået noget ud af, nu siger I, nu kan I jo hente meget mere data ind. Har dig eller dine kollegaer fået mere, sådan noget ud af, at der ligesom kommer meget mere data ind? Nu har vi jo, det er jo så den næste ting, vi kan snakke om, det er jo så selvfølgelig databasen, der bliver lavet til os. Yes. Fordi vi brugte også rigtig meget tid på at evaluere de test, eller det data, vi fik ud. Førhen, der fik vi jo bare et Excel-ark ud med 20.000 datapunkter, og så skulle vi prøve at evaluere det. Nu, der gør Safe det hele for os. Evaluerer alt, så smider en rapport ud til os nærmest, og så uploader den til en sky, hvor vi så kan hente den her rapport her. Ja. Og igen,
altså det sparer jo også for USA noget tid. Altså vi kan jo lave ting ind imellem. Det kunne man jo før. Det var altid sådan, når vi kørte før, den her halve time her mellem testene, man kan ikke rigtig lave noget på den halve time, fordi så skulle du ud og, så skulle man ud og ændre noget og sådan noget. Du ved, så skulle man ændre flow eller andet. Nu der kører den bare sig selv. Ja. Og igen, det er bare fedt, at alt det bliver bare evalueret, og så spiller man bare en rapport ud til os, og så er det det. Ja. Så kan vi bruge det nærmest lige efter. Ja. Ja, så I ville faktisk gerne have, at den både lavede en et Excel-rapport, og få det op i skyen. Lige præcis. Og det er jo, jeg tænker det, fordi at du ved, Excel er jo nemt. Det er jo dejligt nemt at arbejde med, for hvis man bare lige skal have resultaterne i forhold til det her med skyen. Det er derfor, vi har gjort det. Det er sådan, at så har vi bare lige hurtige resultater, hvis vi vil have det. Og den gør jo det samme egentlig. Altså, det er jo nærmest bare en rapport i Excel, vi får ud, hvor resultaterne så står, så kan vi bruge det med det samme. Det er jo det. Yes. Vi skal ikke til at gøre noget evalueringsmæssigt. Det gør den for os. Og det er også det er mega godt. Ja. Jamen, det er vi glade for at høre, Martin. Ja. At det kører, som det skal. Ja. Jeg har faktisk ikke så mange flere spørgsmål, sådan lige umiddelbart. Har du noget, som du gerne vil sige godt eller skidt? Jamen, nu kan man jo sige, nu har vi brugt Safe, og I har lavet Safe til, eller hvad skal man sige, programmet til os. Det næste er jo så, at nu tænker jeg, at nu vil vi gerne prøve at udvide det lidt også. Det her, nu har vi testet varmeveksler, det er den test, vi kører nu. Det næste, vi potentielt godt kunne prøve at kigge på, det var sådan noget som optimalisering af blæsere, eller i hvert fald karakterisering af dem. Det er også noget lige nu, vi gør meget manuelt, men det skulle også være relativt nemt at gøre i Safe, sådan som jeg ser det. Og vi har jo også lige så stille begyndt selv at bruge Safe, faktisk. Ikke så meget fra min side, men nogle af mine kolleger, de er. Og nogle af de feedbacks, jeg også får, det er, at specielt en af dem, han er stor LabVIEW-bruger. Han bruger LabVIEW stort set hver dag. Altså Safe, det er hurtigere at få sat en eller anden testfrekvens op, eller sekvens, hvis man skal et eller andet. Så jeg tænker også, at vi begynder lige så stille at bruge det selv, men potentielt så kommer en 10 der også ind, altså I gutter, I kommer også ind og kigger potentielt på noget blæserkarakterisering sammen med os. Hvorfor det gør. Ja, så I ser egentlig, at kan man sige, en positiv ting er, at der ligesom er flere muligheder også i Safe. At det ikke bare er begrænset den her ene test, og så er det ligesom, man skal ikke starte helt forfra, når man så skal... Nej, lige præcis. Altså, det virker som om, det er så meget altid program. Altså. Det er nemt og hurtigt at få sat en ny testsekvens op. Så det er meget positivt, synes jeg. Ja. Faktisk en af de ting, som vi hører, kan man sige, fra mange potentielle kunder, at de godt kan være lidt forbeholdende over for at skulle arbejde med en lille virksomhed. Hvad vil du sige, altså dine erfaringer har været med arbejde med os? Jeg tror, altså det der er fedt ved små virksomheder, og specielt her, og det er også det, jeg har oplevet her, det er, lige snart jeg har et problem, jamen, så smider jeg jo nærmest alt i hænderne, og så går jeg ind og prøver at fikse tingene. Altså det er jo det fantastiske ved en lille virksomhed, synes jeg, der prøver at komme op i verden. Så alt kan du til, jeg kan sige. Jeg ved også fra andre side, altså min kollega, der bruger Safe, han har set det på samme måde. Altså lige snart han har et problem, jamen, så er der med det samme. Så det er også, det er lækkert, det er virkelig dejligt. Det med det gør vi jo stort set med alle andre vores, når vi snakker med ULAB eller LabVIEW for den sags skyld, så har vi det gerne med, at der er noget ventetid på tingene. Så det er dejligt, at der er nogen, der kan hjælpe en lidt, når vi er problemer. Det er godt at høre, Martin. Og det er også fedt at høre, altså sådan med, det lyder også til, altså opdateringer, de kommer også rimelig hurtigt til Safe, synes jeg, altså sådan, i hvert fald ud ved os. Så hvis der er en eller anden ting, jamen så kommer du eller Andreas ind og opdaterer det for os, programmet, så det er også lækkert. Ja, de opdateringer rører ud til alle. Så det er det er jo det. Yes. Og det er relativt hurtigt, man får den, og det er en fed opdatering som regel. Man får ud af det. Fedt, Martin. Ja. Jamen, jeg har faktisk bare lige et spørgsmål, og det er egentlig bare, om du kan anbefale en side til andre. Helt bestemt. Nu kender jeg jo selvfølgelig også andre virksomheder, der har brugt det her. Ja. Hvad jeg hører, så har de lidt samme holdning som jeg, at det er et skide godt program. Det er hurtigt at komme i gang med, og det er nemt at sætte ting op i lige pludselig. Det er ikke, altså igen, jeg plejer altid at sammenligne det her med LabVIEW, fordi det ligger meget i samme boldgade, men det er bare nemmere at begynde at sætte ting op i det her, end det er i LabVIEW, synes jeg. Også bare brugeroverfladen og sådan noget, det kan god mening. Yes. Det er godt. Super, Martin.
Ved du hvad, tusind tak for din tid, og vi måtte høre lidt om dine erfaringer. Selvfølgelig.